emnet den store bagelist. At vi snakker lidt om at lave det med en pille, eller en spartel, eller en kagegaffel, eller måske en form. Og jeg kan vise til på, at vi var inde på noget form, eller noget sige, og så gik vi lidt mere over til det med tyllen. Vi var lidt inde på et mønster her, men vi lavede ikke en skitsefase af det, men lavede i stedet for tyllen direkte i 3D-print. Den tylle, vi har valgt, den tylle er en sprøjtepose, og så giver et mønster, når man trykker fyldet ud. Men det, der er specielt ved vores tylle, det er, at det meningen, man skal trykke ud, og så fjerne den hurtigt igen, og så giver det form af en blomst. Fylden bliver fremstillet ved, at nogle plader af stål, de bliver skåret. Efterfølgende bliver der så skåret et mønster ud på siderne af pladerne, som så bliver båret rundt til en tylle. For at kunne producere det her, kræver det ikke rigtig en håndværksmæssig baggrund for at fremstille, men du kan sagtens have haft et kursus eller hurtig indlæring på det. Fremstilling på produkter foregår i overordnede arbejdsprocesser, og under den horisontale arbejdsdeling indgår udskæring af stålpladerne. Disse to processer udføres samtidig og er relativt uafhængige af hinanden. Og så er der det endelige produkt, som er en tylle, og tyllen den er så med til at dekorere en kage på en mere kreativ og nem måde. I forhold til, hvis man ikke havde en tylle, så vil man gøre det på en mere besøgelig måde, og resultatet vil ikke fremgå som det samme. Ja, det næste vi har, det er en miljøvurdering, der her er miljøtypen LCA, som i flowdiagram, hvor vi kan se råvareudvinding, materialefremstilling, produktion, få og bortskaffelse. Vi kan se, at bortskaffelsen det egentlig kun sendes til omsmeltning, hvilket vil sige, at den kan blive brugt, at den kan genbruges op til flere gange. Og den ikke kræver den store mængde af CO2. Det her megaskemaet, hvor vi kan se på, hvilke materialer og energi og kemikalier vi bruger, og hvad der sker, når vi afskaffer det. Vi kan se, at der er transportmidler og brændstoffer til transportmidlerne. Vi skal bruge stål og en ovn, og energien til omsmeltningen af stål bliver ca. 20 megajoules per kilogram. Omsmeltningsstål, støbemaskiner med former, er også med til materialerne i produktion, og vi skal få energi til maskinerne. Brugen er der ikke har vi brug for særlig meget energi, og det er bare frosting til tyllen, som skal bruges til selve kagen. Bortskaften af tyllen er egentlig bare en ovn, hvor vi så omsmelter den igen. Her er vurderingen kan vi ikke rigtig sådan, se, om der kunne gøres noget bedre ud af den. Den bruges ikke særlig meget energi til at fremstilles. Vi kan dog bruge solceller til ovnen, måske til at varme den op, men den kan omsmeltes, og valgte materialer bruges heller ikke særlig meget megajoule. Produkter vil ikke kunne gå i stykker, ikke så nemt i hvert fald, og hvis det gik i stykker, ville det ikke kunne repareres, men sendes til omsmeltning. Så har vi teknologivurdering. Altså, den påvirker ikke rigtig samfundet, som vi kan kalde det, men det har en positiv virkning på en måde, fordi at det hjælper blandt andet dem, som har interesse inden for desserter, bageri, madlavning generelt, til at kunne lave en mere kreativ og nem måde at designe noget toppen på. Miljøet bliver påvirket lidt under fremstillingen af produkter, men ikke så stor, men alligevel for at kunne have en virksomhed eller fabrik kørende, som producerer tyller, så skal du have medarbejdere, og kræver der også transport, og det udveksler så CO2, udleder sig til CO2. Og så er der en del konkurrenter der på det marked, fordi at der findes så mange forskellige tyller og så mange forskellige mønstre, så vores tylle vil ikke rigtig have nogen stor effekt på den enkelte.